Jeg vil spille første afsnit for dig. Hele første afsnit? Hele første afsnit. Hvis du kan tåle det. Altså, det er en underlig fornemmelse at give... Altså, det er altid en underlig fornemmelse at give noget af sit eget liv i hænderne på andre, som så klipper det sammen, eller og jo sikkert ser det på en helt anden måde, end jeg gør. Altså, jeg havde det sådan, så snart vi begyndte at snakke om den her serie, at den blev jeg meget tændt på, og det var af to årsager. Og det ene var, at din personlige historie fascinerede mig. Mm. Også fordi det er jo på mange måder et ret usædvanligt kvindeliv. Ja. Altså, ikke at få børn, ikke at have de der tusind eller de der nære veninder, ikke at have tæt forhold til sin mor. Så jeg blev bare fascineret af, hvad var det med dig? Og jeg var også sådan, kunne det være rigtigt, at du ikke kunne finde ud af at elske? Og der synes jeg, det sjove er, at vi så ligesom går i gang med alle de her forskere, så bliver det enormt tydeligt, at det kan du jo sagtens. Jeg har sådan set ikke anden familie, andre end nogen, der er ret fjernt fra mig. Jeg havde selvfølgelig et par venner, men... Nogle af dem havde faktisk også meldt sig lidt ud, mens Morten var syg. Så jeg stod egentlig med en fornemmelse af, den dag jeg holdt tale ved hans bisættelse, at hvis jeg døde samme dag og skulle bisættes ugen efter, så ville der ikke være nogen overhovedet, der elskede mig på samme måde, som jeg elskede Morten. Jeg var sådan set fuldstændig alene, hvis vi taler kærlighedsforhold. Jeg synes, at det er en serie, som siger, at mennesket er afhængigt i sin grundessens. Ja. Er afhængig af andre mennesker. At det ligesom er det er at være menneske, det er at være social. Mm. Og det synes jeg ikke, du har udforsket særlig meget før i dine artikler. Det har sgu ikke været, relationer har ikke været primær interesse for dig før. Nej. Og det synes jeg bare på en måde er vildt interessant. Ja. Altså at flytte dig. Men det er jo fordi, altså relationer er jo i virkeligheden... Altså man kan sige, det er jo den sum, vi sidder i. Hvordan er man i forhold til den? Hvor individualistisk kan man have lov at være? Hvor anderledes kan man have lov at være? Alt det der. Så det er nok det, ja, der har interesseret mig. Indtil det jo så rammer mig selv, kan man sige. Altså ofte bliver jeg jo interesseret i noget, fordi der er noget, der rammer mig. Om det så er depression, eller hvad fanden det er. Og hvad der hedder, kærlighedstab. Det er sådan ligesom det værste, der har ramt mig. Men det var også, altså det var også derfor, jeg kunne mærke, der var sådan en super brændende interesse for det, ikke? Jo. Altså, og jeg, det var også bare der, men vi startede jo med, at vi skulle lave et eller andet med Tinder, og du synes, at ungdom, det er det første, du sagde, det var sådan noget med, at ungdom i dag ikke havde et ordentligt forhold til kærlighed og sådan noget der. Så viste det sig, at det var dit eget forhold til kærlighed, der havde været problematisk. Ja, ja. Men sådan kan det jo ofte være, ikke? At man starter i et eller andet, man synes skulle være for galt, ikke? Og hvorfor synes man, det er for galt? Det er fordi, man har noget med det selv. Og så kan man jo vende. Så kan man jo vende mikrofonen mod det. Og starte der, ikke?